Hey YouTube, Brian her. Jeg vil gerne understøtte den situation, jeg har fortalt på et tidspunkt om, at jeg godt kan lide at tage billeder. Og det kan jeg faktisk godt. Jeg har en i nabolaget, der har nogle heste, og hun kunne godt tænke sig at få taget nogle billeder af sin heste. Så det vil jeg sådan set gå op og kigge på nu. Så det er det, vi skal. Vi skal op og prøve at se, om vi kan finde ud af. Eller hvad med for det første at ryste med kameraet. Og for det andet, så skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af at tage de der billeder af min nabos hest. Det gør vi nu. Okay, vi ses derop. Så jeg er lige ankommet her, vi skal til at tage nogle billeder af hesten, og han render rundt ind i folden. Han er lige blevet slået løs, og det er et handdyr. Så han er lidt crazy, har jeg hørt. Og nu har han så fjernet en anden hest, der står heroppe sammen med ham, som han normalt er i selskab med. Så må vi se, hvor godt det bliver. Men grunden til, at hun har fjernet ham, det er, for at han skal føle sig lidt alene, og så er det en plejeskab til åndssvær. Så det er det, vi sigter efter. Han skulle gerne rende rundt herovre i baggrunden af mig. Så lad os gå og kigge på, hvad han har at vide på. Så kan jeg gå hen og så downloade de billeder ned til din JPG-stik, og så sende den op til dig igen. Ja, ja. Og det kan jeg gøre i dag i morgen. Ja, ja. Så ved du, hvad du har at kigge på. Derefter kan jeg så tage udgangspunkt i det. Så har du også selv set, hvad det er, vi har fået ind. Ja. Ja. Det er Brian Outblown, som man siger på dansk. Jeg står lige i solen. Men sådan er det. For at få noget godt lys på en hyphest, så tænker jeg, så er det sådan, vi gør. Jeg er sådan set færdig heroppe. Vi har fået snappet nogle foto af hesten fist frem og tilbage, og hun jagtede det stakkels kræg, så det er sådan, det er. Så er det sådan set bare hjem, sidde og kigge lidt på de billeder, der er blevet taget, og så må vi se, hvad vi kan få ud af det. Og jeg har snakket lidt med hende om, hvordan vi skal gøre det her, så jeg sender billederne over til hende, så kan hun sende det færdige valg til retur. Så kan jeg sidde og redigere dem og forhåbentlig få noget godt ud af det. Det var flere, så stærke fingre for det. Så det er sådan set det for nu. Så er det hjem over. Vi ses. Hygge. Zing, zing.